så er det som om, at resten af demonstranten er fortrukket en lille smule og er fordelt lidt ud omkring her. Hvis der er, vi ligesom prøver at kigge rundt her på Nørrebros runddel, hvor vi befinder os midt imellem en masse af politiets vogne, så er det en masse af de demonstranter, som var med, som ligesom er fordelt ud her rundt omkring på runddelen. Og som I kan se, så er der altså en del kampklædte politibetjente, som der bevæger sig op imod demonstranterne her længere oppe. Peaceful manner. This place will be cleared by fire.